Bliv ved med at filme. Bare til hen til den. Nej. Bliv med at filme. Ej, du skal bare filme her. Ja, vi laver sådan en straffe, hvor jeg så tager benene på dig, ikke? Og der skal rigtig klæbe, hvor det går ned i den. Og så lukker du sådan over, og så skal man sige, så gør jeg sådan der på dig. Den er stoppet og skubber mig. Så skubber jeg igen, så du går ned. Så der er så stopper, så tager jeg fat i hovedet lidt på dig, og skubber dig væk, og så går den ned og skubber, okay? Og det er mig, der skal save. Ja, det er jo ikke start. Kom her ud på Anders, så man kan se dit nummer. Anders, herude fra, man skal se dit nummer. Det skal ikke sidde på ham, skal bare blive nødt til på mig. Nå, undskyld. Du skal bare sørge for, at du får det der med benene, hvor jeg tager benene på. Men nej, jeg tager Anders, jeg tager den, og så tager du benene på mig, sådan der. Så jeg går ned, ikke? Så vender jeg mig op, så sparker jeg bolden efter dig. Går du over og skubber til mig, så skubber jeg til dig. Så du går væk, ikke? Og så vender jeg mig om sådan her, og går tilbage. Og så går du over til mig, og så tager jeg fat i hovedet på dig, sådan der, og skubber jeg dig væk, okay? Og så gør jeg det. Men så er det skærper. Nå. Du kommer bare. Jeg gør bare lige sådan en ringkamp. Ja. Ja, okay, det der, det var dårligt. Hey! Det er godt, ja. Skal jeg sige det højt? Skal jeg sige, hvem du står det højt nu? Hvad? Skal jeg ikke bare sige højt, hvem der skyder står? Den skal rigtig ned. Nej. Den skal over bolden, ikke? Du kan alligevel ikke høre det. Ja, det skal jeg nok. Lad os bare lige derude, der er noget fucking irriterende. Jeg er fucking irriterende. Bare lige det, der straffe, så kan jeg få bolden ud. Ja, okay. Jeg kan så fint. Altså, derude til den der træt, jeg bare følte den med. Nej, jeg gør sådan her. Kom her. Undskyld. Dennis, der var nogle af hans holdkammerater, der lå inden foran, sådan inde i feltet. Var han ikke? Sådan, du var lige til at skyde, så var der nogle af dine kammerater, der lå inde i feltet, så skal man tage det om. Så siger vi bare. Nej, du skal ikke klippe det hele, det er bare små klip. Den tager 5 minutter og 15 sekunder. Nej, det
Nej, helt lortet. Alt det der tager til muskler. Og Anders, det er over i højre side. Du må gerne snakke. Men Dennis det bedst, hvis Anders han peger på ham. Han er ikke med i billedet her. Ej, hvis du så kunne løbe op bag kameraet, så hurtigt skifte fløj. Nej, ikke sådan der. Det er ikke det, jeg tænker på. Jeg ved godt, Dennis. Jeg skal bare lige have den her på. Nej, vi spiller ikke i den, tror jeg, vi spiller i røde. Jo. Det er jo den samme tøj som dig. Det spiller man jo ikke. Og så løber du over og kravler mig. Så hop den her udenpå, okay? Så løber du over, så løber du over, så sparker du. Så rører den her ud, så sparker du igen. Så løber du rundt med Mathias, og så ud, okay? Så den er i gang. Den er taget 6 minutter og 20 sekunder. Dennis, 3 bolden til mig. Jeg kan få fyldt det der. Gør du det? Jeg gør sådan her. Så vil jeg gribe den sådan her, ikke? Så er den ikke ordentligt fat. Sådan der. Klar. Du gør det med vilje, det der. Eller bare til at skrabe, det andet er det lige pludselig. Bare samtidig. Det kan lige på blå der. Ja, få den helt ud, få den helt ud. Hvor er det græs, det der? Hold nu på! Skal jeg ikke skifte trøje? Jo, det gør han rundt om. Han løber rundt om dig. Og så går jeg hen og krammer dig. Ja, så skal vi have en trøje i den anden, og slipper over for dig. Nej, det er jo dumt, fordi vi har brugt den der trøje. Jeg har brugt den anden trøje dernede. Ja, det er ikke noget, det er bare lige. Det slæder den bare, Dennis. Tag ikke den her, okay? Og så har vi den her højde. Ja. Kom igen. Godt nok. Anders, den tager 8 minutter og 30 sekunder. Det er jo ikke, de klipper jo fra, mand. Vi klipper 5 minutter fra. Vi har lige klippet 10 sekunder endnu. Kom nu, Dennis. Lad os lige hurtigt få lavet den. Anders, synes du ikke, Dennis han skal stå? Dommeren siger der om straffe. Det er lige meget. Så laver vi også en, hvor jeg står her, ikke? Okay, jeg må bare slå den. Nej, så tæller på. Som jeg bolden, den ligger ind i målet, ikke? Der, og du løber bare ind og henter den. Og du skal ikke jule, du skal bare tage den. Her. Gå ind og hente den, ikke? Du kan bare sparke den sådan her. Du skal bare løbe fremad. Okay? Og så sidder jeg på knæet nu. Du må ikke lade op. Nej, det skal det andre skylden. Okay? Og så for, du går lidt længere tilbage. Og så får du for mig bolden med og Anders. Jeg kan ikke se bolden nu. Nu gør jeg. Nå. Okay?
Kom bare. Kom nu bare frem her. Kom igen. Kom til det bare. Godt nok, jeg tror vi har alle kæbene. Okay, skal jeg stoppe? Okay. Så får man så sgu kort. Vi får gul kort. Ja, gå længere ud. Så finder jeg på Anders. Okay, så skal du bare lege med mig.